helt utroligt. Vi er sådan på helt bogstaveligt gået fra den gamle fordør og pelsølejren, hvor hundredvis af mennesker er gået ud og ind af gennem de sidste 44 år. Og nu har vi historien på den anden side. Vi kunne fortælle historien i lang tid, og det skal vi ikke nu. Og vi skal feste for alt det nye, vi har fået, men det er med baggrund i den historie, vi har bag os, vi nu kan feste, vi kan glæde os, og vi kan have det fantastisk sammen. Så velkommen til at træde ind i den nye fortid med historien i vores palads. Velkommen til jer børn, nogle af dem er nede på bålpladsen og hoppevåg. Velkommen til forældre. Velkommen til tidligere ledere herude, til kommende ledere, til nutidige ledere. Velkommen til bedsteforældre. Velkommen til alle, som har hjerter for, at børnene de også må møde evangeliet om Jesus. Velkommen til Carsten Nissen. Tak fordi du kom sammen med os her. Velkommen til Sten Vindum, viceborgmester fra Viborg. Ikke helt Silkeborg Kommune. Tak fordi du kommer sammen med os her også, Sten. Velkommen til Ben Molbæk, som sidder et eller andet sted her, som er landsleder ved Danmarks Folkekirkelige Søndagsskoler. Velkommen til Poul Henrik Ove Jacobsen, som sidder herovre bagved, som kan fortælle historier fra han var helt lille dreng og var herude sammen med hans far. Velkommen til Sofia fra Hammerum, som vil bringe en hilsen på vegne af børnene. Og Fritz behøves vi ikke blive velkommen til, for han er en del af det. Vi har det formand for Kældelejren, som senere vil sige lidt også. Og så er det en enkelt hilsen mere. Velkommen til alle jer, som med forventning har set frem til i dag, og som har troet på den her sag, og sagt, det er helt fantastisk. Velkommen til jer, som en gang imellem har sagt, det her, det er halsløs gerning, I er i gang i her. Men det er dejligt at komme. Tak, at vi fælles kan feste med hinanden nu. Velkommen måske allermest til jer. Det er bare stille og roligt derhjemme. Har siddet med de foldede hænder. Det har betydet så utroligt meget. Velkommen alle sammen.